Jeg kan gå! Jeg kan gå! Jeg lavede et drop, et D-bag drop, og droppet gik egentlig fint, og det kom fint ud og sådan lidt. Så laver jeg tumbling, og så misty flip, men jeg når ikke at bremse den i misty flip, så den kommer frem, og jeg får slappe liner, og kommer ud med et kravat, kæmper med det, holder lidt øje med afstand til vandet, og tænker på at kaste reserven, men jeg får den ud, og så lige det jeg får den ud, så dykker den frem, og så er det frit fald ned i vandet. Og så jeg kan godt mærke det lidt man kan godt mærke, at vandet er hårdt alligevel, når man kommer med høj hastighed. Det var ikke helt planlagt at tage sig et bad? Nej, det var ikke planlagt. Det var meningen, jeg skulle have landet herovre på landingen, men 100 meter fra eller til, så længe det er vand. Det er sådan som sker i ekstremsportuka, er det ikke det? Jo, det er sådan nogle ting, der sker. Men det er derfor, vi har sikkerhedsforanstaltninger med at tage ud over vandet. Havde det været på jorden, så havde jeg været rimelig skadet nu. Hørte et lite hyl før du traf for vandet der. Ja, men det er fordi man ved, nu bliver det koldt, så det bliver man nødt til lige at komme ud med det.